Undskyld, arbejder du her? Ligner jeg en, der arbejder her? Lidt. Jeg skulle bare lige høre, hvor mandlerne står. Ja, altså, jeg tror, at de står derovre. Okay, er det de pillede mandler der uden skrald? Nej, men hvorfor piller du dem ikke bare selv? Piller dem selv? Det ved jeg da overhovedet ikke, hvordan man gør. Okay, men det er faktisk ret nemt. Nå? Du koger bare noget vand. Ja. Og så hælder du det henover. Okay. Mm-hmm. Så lader du dem lige stå et par minutter, og så kan du pille dem. Er du sådan en mandelekspert? Jo, du er. Nej. Kan jeg mærke på dig, du er, jo. Nej. Nå, hvad er din adresse så? Min adresse? Ja. Ja, så henter jeg dem bare hos dig, ikke? Nej, det gør du ikke. Nå, ej, det er da vildt dårlig service. Dårlig service? Men jeg arbejder her ikke. Nå, hvad sker der så for t-shirten? T-shirten? Du synes bare, du skulle have gul på i dag. Med den hårfarve. Nå, jeg skulle også bare lige vide, hvor de mandler stod. Kunne du måske vise mig, hvor de er? Jo! Jo! Ja! Og de står her. Ja! Ja, og der er økologiske og ikke økologiske. Der skal jeg have økologiske. Nå, undskyld. Tusind tak. Ved du, hvor kassen er? Den er derovre. Kunne du måske vise mig derhen? Ja, selvfølgelig! Yeah! Så tror jeg, hvis der også er en medarbejder, der kan tage over herfra. Ja. Kunne du ikke lide? Kom nu! Den her ja. Ene gang. Ja, jeg skal bare have det her. Hov, jeg skal også lige have en pose med. Og bongen. Ja, tak. Så må du bare have en rigtig god arbejdslyst. Og du må bare have en rigtig dejlig dag. Hjælp til kasse 2, tak.